Work hard. Altså, jeg personligt kender flere, som har ungdomsbolig her i Glostrup. Og her koster den en meget lille værelse. Koster 3.000 kroner. Og det er sådan lidt, altså, hvorfor skal ungdomsboliger være så dyre for studerende, når man får så lidt på pengene? Hvad er et lille værelse? Hvad er der med til det værelse? Det er på 33 kvadratmeter cirka, men det er også inklusiv det gangareal, man har, og ens plads i cykelkælderen osv. Så det værelse er nogen af 20 kvadratmeter. Okay. Altså, først og fremmest vil jeg lige sige, at vi har rigtig mange. Jeg mener, omkring 40% af boligerne i Glostrup Kommune er lejeboliger. Så vi skal lige slå fast, at vi har faktisk rigtig mange lejeboliger i Glostrup Kommune. Og også en hel del almennyttige. Når det så er sagt, så synes jeg altså også, at vi burde få mange flere ungdomsboliger. Men det skal ikke være private, der går ind og bygger. Det skal være de her pensionskasser i samarbejde med staten. Staten kan gå ind og garantere for de her byggerier. Fordi så er der ikke nogen, der skal tjene en hel masse på det. Og pensionskasserne har masser af penge. De vil jo gerne være med. Grunden til, at det er svært at få det til at ske, det er på grund af en planlov lige nu, som stiller enormt meget, mange krav til sådan en lejebolig. Så kunne man lave den her planlov lidt om, så tror jeg faktisk, at kunne vi få de her pensionskasser ind og blive aktiv, så kunne vi måske endda få lavet nogle ungdomsboliger i Glostrup bymidte. Ja. Ja, i virkeligheden er jeg ret enig. Vi har selvfølgelig en del af den type bolig i Glostrup, men behovet er også stort, og især for unge lige nu. Så de facto, hvis du er ung, og du går i 2. G, så skal du vide, hvad du vil, når du er færdig på gymnasiet. Og så skal du allerede der skrive dig op til en ungdomsbolig. Det er ikke helt en holdbar situation. Allerhelst så jeg, at vi kom ned på en tidslinje, der betød maks. Et halvt år for de her unge, så de havde mulighed for ligesom at lægge sig op i det. Og en af de ting, som jeg synes er helt, helt oplagt nu, når vi snakker en ny bymidte, det er et kollegie, som man vil kunne lave i den stil. For det der også er en lidt sådan kedelig tendens, når man er herude på Vestegn, det er, at rigtig, rigtig mange de har lyst til at tage ind til København og sådan noget. Og det bliver en forhindring for dem, der har lyst til at blive i Glostrup. Det bliver en forhindring at finde en bolig pludselig, og så er det svært at holde på dem. Plus man selvfølgelig vil kunne tiltrække unge ude fra andre steder. Nu bliver Glostrup et trafikant knudepunkt lige om lidt, så det er også ideelt. Men først og fremmest for os egne unge, som bare gerne vil blive i kommunen. I forhold til ventetiden, der lagde du meget godt op til næste spørgsmål, hvor vi laver lidt baggrundshistorie med, at der er 2 års ventetid på en ungdomsbolig her i Glostrup. Kan I se nogle fremtidsudsigter til, at der skulle komme flere ungdomsboliger, og er det noget, I går ind for i jeres parti, som der starter med dig? Ja, jamen altså, jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt, at der er så lang ventetid. Vi skal kunne se på det her behov, der er, og så skal vi kunne komme med en ungdomsbolig nu og her. Men vi bliver også nødt til realistisk se, for eksempel i hovedstaden. Hvad gør de unge, når de er blevet optaget på et studie der? Der får de jo heller ikke tildelt en bolig, og heller ikke lige med det samme. Men hvad man kan gøre for at få ventetiden ned, det skal man gøre. Også hvis det betyder at bygge flere boliger. Hvorfor? Også hvis det betyder at bygge flere. Jamen, jeg synes, at det er oplagt i Glostrup, at man skal bygge flere ungdomsboliger. Især i forhold til, at vi har gymnasie ikke så langt fra, og vi har en håndværker, håndværksmæssig uddannelse, hvor man kan komme til Glostrup og bo, og måske også have en læreplads her. Må jeg bare knytte en kort kommentar til? Altså, nu skal vi selvfølgelig lægge Alexandra til last, hvad der er sket for hendes parti i kommunalbestyrelsen, men de sidste 8 år, der er jo ikke sket så meget på den front. Men det er der heller ikke sket de foregående år. Så det, jeg også tror, vi skal gøre nu i Glostrup, det er, at politikerne skal give en anden håndslag på, at det her det simpelthen er et problem, og vi skal tage det seriøst. Med bymidten, så tror jeg, at udsigterne er, at det er færdigt 2026 eller 2025, og jeg synes ikke, at vi kan vente helt indtil da.
Der findes andre alternativer, jeg ved på Refshaløen, de er ved at sætte nogle container op og sådan noget den stil. Og der tror jeg, udsigten, uden at kende det helt, er lidt kortere. Så vi kan forstå, at fremtidsudsigterne er positive for unge, der men de her container, det er jo ikke lejligheder, der er, altså det er for en kort periode, man må bo i dem. Det er jo ikke permanent byggeri. Nej. Så og det jeg gerne vil have i Glostrup, det skal være lejligheder, der bliver bygget til, så man kan bruge dem i næste mange år. Men hvis vi ser på vores borgmester nu, så bor han i et dejligt hus i Ejby. Hvis man ser på vores foranværende borgmester Søren Enemark, så bor han i et dejligt hus her midt i Glostrup. Altså, jeg tænker også, at vi bliver nødt til, det kan jo være, at vi skulle give en anden håndslag på, at kommer vi ind, at det her er noget, som vi vil prioritere. Det synes jeg. Fedt. Tak.